Sådan en smuk sak for græs her. Jamen altså, virkelig fine farver. Pastel, heaven farver. Tern, ja, yeah. What's not to like. Det er en slå-om kjole. Binder den lige heromme på ryggen. Så den har jo det her, hvor den sådan ligesom går over. Den er jo lidt nedringet, men altså, jeg synes virkelig, det ser flot ud. Altså, og hvis man synes, det er for meget, kan man jo altid lige tage en top ind under. Men det er altså også flot nogle gange at være nedringet. og ellers så går den til midt på skinneben. Jeg er 1,64 høj og har det her lille sving hernede. Jeg er i størrelse small her, og ja, den passer rigtig, rigtig fint. Gå med din normale størrelse. Man kan jo altid justere den lidt der i bindebåndet. We love cats.